Hej alle sammen og velkommen til den her video. Lige nu er jeg Kvickly Hørtehøj, og Thomas er lige gået ind i 365 med Amalie. Jeg skulle egentlig bare lige hente en pakke herinde, men så kom jeg til at tænke på, at der var en måtte på min tidligere video, der jeg optog herinde, og den ville jeg gerne købe, men nu er jeg lige gået ind for at se, om jeg kunne finde den, og nu er den væk. Ja, så nu må jeg lige se, om der er noget, jeg kunne tænke mig at købe, og så skal vi bare hjem og hygge sig med på den her video. Vi skal hjem og taste-teste de chips, der hedder gutterne. Så se med. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Nej, på videoen synes jeg bare, at stod Sofia her. Der var nogle modder her. Jeg kunne godt bruge en mod, lige når man kommer ind af vores... Ja, hvad kan man sige? Ej, hvor er de smukke. Vores terrassedør. Du ved, man kommer også ind der og med støvler på og snor. Så kunne jeg godt tænke mig, hvis der lige er ligget en måtte, men ja, så må jeg lige se, om den kunne ligge et andet sted. Der lå bare få, så jeg på en anden video, men det er væk nu. Og her er påsketingene. Kunstige påske. Tulipaner her. Hvor er det smukt. Jeg tænker faktisk, at jeg skal have nogle lilla lys. Fordi, ja. Og jeg faktisk godt kunne tænke mig at 2 for 25. Det skal jeg altså også have. Hvor er det bare cute. Prøv at se. Rigtig påske. Nej, hvad hedder det? Jeg så det her lilla lys. Og lilla synes jeg også bare er en super sød påskefarve. Måske er der et eller andet til Sofia her. Påskestikkets filtdekoration. Mm. Der er rigtig meget sødt. Nå, det var egentlig ikke det, jeg kom herind for. Det var jo som sagt at finde den måtte. Ej, nu, jeg stod i den forkerte. Jeg stod i den forkerte reol. Her ligger måtterne. Ja, yeah. Jeg tænker, om jeg skal have sådan en her inde i stuen, hvor der lige står hej på. Eller den her, hvor der lige står home. Ej, den er sød, den her, hvor der står home. Så man kan også bare tage sådan en smusmåtte der, men jeg tænker, den her er meget god lige at lægge den, så folk ikke kan tørre fødderne af. Nå, den tager jeg da, og så skal jeg lige ud til Thomas og pigerne. Hej Thomas. Hej skat. Jeg købte lige en måtte. Nå. Og lidt. Så er vi hjemme igen, og i dag spiser vi lidt tidlig aftensmad. Klokken er kun 4:15, altså 17:15, men vi synes bare nogle gange, det er hyggeligt at spise lidt tidligt. Og så har vi heller ikke fået frokost i dag. Så vi er lidt sultne, og så skal vi taste-teste de der chips bagefter gutterne, så det bliver også sjovt at smage dem. Ja. Ja, du er allerede gået i gang. Det er sjovt, der er farveforskel på de madpandekager. Det er fordi, det er to forskellige. Det er med rødbede, det her. Nå, okay. Det var... Resterne fra sidst, ja. Som jeg har gemt. Ja, og så er det kylling. Så er det kylling og sådan noget nachos, taco-krydderi. Ja. Så er der creme fraiche, der er salat, der er guacamole, og den har jeg smagt. Den smager fantastisk. Gulerod, tomat og dressing. Mm. Ja, vil du have det cola, Sofia? Ja. Ja. Du snuppede den her lige for den er, Sofia, du er nødt til at smage med din gaffel. Den er sindssygt god. Jeg er ikke en gaffel. Gud nej. Jeg fik lige en smagsprøve. Altså, den smager meget hvidløg, men jeg elsker jo faktisk hvidløg. Det ved vi. Ja. Men far, han er altså også nødt til at smage, fordi ellers så er jeg den eneste, der lugter hvidløg. Jeg har faktisk, ja, så er det helt i orden. Det tror jeg, det er nok helt godt. Nu er det min gaffel. Jeg skal nok spise det lover jeg dig. Prøv at smage. I love it. Altså, det er der virkelig meget videre. Ja, det er der. Det er det bedste. Man kan bære noget kylling. Ja, det kan være. Fuck, helt noget kulder. Du kan ikke selv tage. Skal jeg tage til dig? Jeg orker det ikke. Orker du det ikke? Okay, det er meget hårdt. Det er meget hårdt. Hvad vil du med her? Mere kylling? Om så meget er der heller ikke. Kan vi ikke lige prøve at fordele det lidt? Prøv lige at fordele det. Den skal rulle sammen, skal du den skal på. Rulle sammen. Du kan få lidt grøntsager eller gulerødder og tomater. Ej. Nej. Hvad med nogle tomater, du kan skære ud? Nej, mor. Jo, skære dem over, så putte dem mellem. Nå, det synes jeg jo ellers er lækkert. Det må du sælge om. Nej, det synes jeg ikke er lækkert. Nej, prøv at se fars. Den ser jo mega,
ser mega lækker ud. Og så lidt creme fraiche ved siden af, ikke? Åh, oh, men det går godt mål, ikke også? I love it. Ja, det er godt. Men jeg vil også sige, at madpandekager, det er noget af det, pigerne elsker mest. Ja, det smager også. Jeg tror, det er Majes, hvor du synes, det går. Det går ikke så godt, det er også lige meget, ikke? Jo, så skal jeg jo bare ned med maven. Ja, det er det. Det er pigernes yndlingsret, så nu vil vi spise, og så taste-taster vi chips bagefter. Og nu skal vi jo til dagens højdepunkt, og det er jo den her chipsbutterne, som jeg har talt så meget om. Og nu venter jeg lige på, at Amalia og Sofia Thomas kommer, så de kan være med til at rate denne her puschips. Men jeg glæder mig rigtig meget til at smage dem. Vi har jo smagt de andre YouTube-chips, der har været, eller det er jo ikke kun YouTuber, der har også været Hemmingsen og Diamantfamilien. Og ja, man behøver ikke være YouTuber for at få de her chips, men ja, jeg er lidt spændt på gutterne her, og hvem der kan navne på dem, der er på forsiden her. Det tror jeg lige, jeg spørger pigerne om. Nå, nu skal vi jo til de her chips, og jeg tænker lidt på, om der er nogen af jer, der kan navne på de her fyre, der er på forsiden. Hvem kan du, Sofia? Kan du det? Jeppe Ølgaard og Tobias Eskagel. Ej, hvor er du god. Okay. Kan du det? Det er Elias og... Hvad hedder den anden? Ej, det har været forræder. Ja. Ej, det kan jeg da godt se nu. Oscar og Elias, ja. Ej, hvor sjovt. Nå, nu skal vi da i gang med at smage og rate dem. Nu har vi jo smagt, som jeg også lige har fortalt om, andre tips, der har været, ikke? Jo. Kjærsson Mika. Ja. Ja. Og Morten Mønster. Og... Vi har også smagt Diamantfamilien og Hemmingsens chips. Ja. Og Husum. Husum, ja, Alexander Husum, ja. Men ja, de videoer kan I finde på kanalen et eller andet sted. Men, nu skal vi rate det ud. Wow, rustikke chips, hva? Ja. Jeg kan også godt. Ja, der er forskellige former her. Ja, lad os lige se. Jeg skal smage lidt af det, ikke? Ja. Jeg tager lidt forskelligt her. Ja. Det kan jeg godt se. Ja, der er nogle rør, og der er nogle hjul, og der er nogle... Sådan nogle sjove rør her. Jeg prøver lige at dufte en gang. Min yndlingschips er faktisk i øjne. Hvad er det? Så prøver du det. Det dufter meget godt, når man lige dufter, ikke? Ja, hvad hedder det? De hedder gutterne. Gutterne. Weekendsnack med smag af paprika og tomat. Når vi lige har smagt alle sammen, så må vi rate. Ja. Og vi skal fortælle, hvorfor vi rater, som vi rater. Mm. Ej, den ser god, den her. Mm. Det er svært at spise chips uden at knæse, ikke? Altså, jeg er helt vild med dem indtil videre. Der er en, jeg har smagt. Den har jeg smagt. Jeg skal altså også lige smage den lange her. Så spørgsmålet er bare, hvordan vi rater dem i forhold til de tre andre. Ja, det er også det. For de er jo oppe og konkurrerer mod Shaz og Mika og Morten Mønster og Anders Hemmingsen, ikke? Og dem var vi også rigtig glade for. Dem var vi også rigtig glade for, ja. Altså lige nu ligger det her altså på en første plads hos mig. Altså lige nu gav jeg dem 10 ud af 10. Det er det højeste, man kan rate dem. Jeg synes, de smager lækkert og dejligt krydret. Og jeg må sagtens sidde og gå for en hel posen lørdag aften. Og så det der paprika og tomatsmag, det kan jeg rigtig godt lide. Ja. De er ikke for stærke, og de er ikke for kedelige. De er så lækre. Mm. 10 ud af 10 for mig. Giver du også 10 ud af 10? Ja. Jeg giver 8 ud af 10. Så er jeg lidt i tvivl, om de har vundet over de andre. Jeg har de jo. Så det er 18. Nej, sorry. Det er 28. Om de vinder over, at vi har sat Hemmingsen og Morten Mønster på førstepladsen, tror jeg. Nej, fordi Jasmine og Mika... Jeg tror, det var Shaz og Mika okay. Og Morten. Shaz og Mika og Morten Mønster, de kom på... Det er første, ikke? De nåede på 30, tror jeg. Og vi... Og det er på... Ja, i hvert fald siger vi 10, 10, 8 er de rated, og det er jo rigtig, rigtig højt. Vi kan ikke lige huske, hvad de andre kom op på, 30. Men... Der må jeg lige over i den anden video og se. 31 eller sådan. Ja, de er gode i hvert fald. De er rigtig gode, vi kan anbefale dem, vi elsker dem, og de er rated ret højt her hos os. Så tak, fordi I så med på den her video. Skriv en kommentar, hvis I har smagt dem, og hvor meget I rater dem. Tak, fordi I så med. Husk at abonnere. God aften. Mm.